I dag skal vi se en historie om en knægt, der kommer ud i nogle værre problemer. Ham knægten har altid været god i skole, han har været god social, og han har været god til alting. Han er en virkelig flittig knægt, og knægten, ja, ham ved I nok godt at være. Han er Tommy. Tommys bedste fag er matematik. Han er en af de bedste i klassen. Han er en ung på vej. Og Tommy, han er ikke særlig bange for at vise, hvor klog han er over for klassen. Lige nu finder Tommy ud af, at hans mor og far er lige blevet stampet af en elefant på Knuthenborg Safaripark. En elefant? Nej! Hvorfor? Homo-elefanter! Tommy er meget ked af det, og han ved ikke, hvordan han skal håndtere sine følelser. Siden Tommys mor og far døde, flyttede han ind hos sin moster. Tommys moster er luder, og den eneste måde, hun kan tjene penge på, er at pushe på gaden og at sælge sin krop til fremmede mennesker. Tommy bor meget skød. Hans hus er gammelt og ødelagt. Han bor på udkanten af Vestamager. I Tommys nye kvarter har han ikke særlig mange venner, så nu skal han ud og skaffe sig nogen. Hvad så? Hvad laver I? Hvad så, mand? Skal du bruge noget hash? Jeg ved ikke. Ja, måske. Ja, okay, mand. Ja. Du får den der klub 100 kroner. Tommy skal nu for første gang eksperimentere med hash. Det synes han er meget spændende. Tommy er nu meget skæv. Hans hjerne bliver påvirket af THC'en, der er i cannabis og hash. Han kan mærke, at der dannes et fedt lag hende oven på hans hjerne. Det er ikke godt, men alligevel er han glad og stimuleret. Nogle gange ryger jeg en lille pind og stresser af. Sidder i min lænestol, når det er verdens stresset dag. Jeg stener vildt, og folk siger, det ikke er godt for mig. Men det er da lige meget, så længe det ikke er gået op for mig. Og til alle de her kubundrøv, der ikke fatter rygerne, må jeg bare sige, kulturen skyder op i byerne. Jeg har ikke et problem, så længe jeg blot kan styre det. En lille pind i ny og næ er næsten godt for nyerne. Jeg må ærligt tilstå, mit budget det skraber bunden. Men det er også svært at få et job med sjov tobak i munden. Nogen siger, jeg burde oppe mig. Tag at komme i gang. Oppe mig, hvad? Oppe mig, få min bong i gang. Så lad det ikke være en hemmelighed, at jeg er glad for at tælle det hen og have to røde øjne. Det blot til en halvballer. Dem der hader Mary Jane. Jeg ved ikke, hvad det er ved det. På grund af Tommys hashmisbrug er han blevet meget dummere, og han kan snart ikke følge med i skolen. Og lige nu har Tommy sådan set også skaffet kokain. Vidste du, at kokain for det meste kommer fra Colombia? Kokain er en meget stimulerende middel, som gør, at man bliver meget aggressiv og voldelig. Man flyver virkelig meget af det. Follow us to the cocaine bar and the LSD island. Alle Tommys venner har forladt ham. De gider ham ikke mere med alle de stoffer. Gider ikke være venner med dig mere, Tommy. Du tager alt for mange stoffer. Fuck dig! Tommy har indset, at han har en meget stor afhængighed af stoffer, og han må snart have hjælp. Han kan ikke håndtere det mere. Heldigvis for Tommy findes der nogle steder som det her. Det er en misbrugscenter, som kan hjælpe folk, som er afhængige af stoffer, både unge og gamle.
There's a lot to try, and I'm feeling lucky. In the soft sand, smiling hand in hand, love is all around me.